I dag skal min ligang rate det franske. Come on. Rewards bestemme mit FC 24 hold. Og det er gradvist blevet bedre. Og den her uge, som gider download færdig. Det er, det er fint. Den gemmer. Der var den. Perfekt. Rang 4. 14-5. Nellers stepper gamet op. Playerpixene, som egentlig er det, vi spiller for, er jo... Er det ikke det samme? Nej, det, nej, der er fire muligheder nu. Der var tre sidste uge. Og så får vi selvfølgelig også en lille bitte pakke der. Men det er jo egentlig kun playerpixene, vi spiller om. Resten her, det er en bonus i forhold til at skulle opgradere vores hold. Pakken kan ikke sælges. Var det blevet til lidt flere wins, så kunne den. Men nu skal vi sådan set bare finde ud af, hvilke to touch, vi skal spille for. Vi er ubesejret indtil videre. Lad os håbe, Steven fortsætter. Første playerpick, fire muligheder. Kom nu, der må ligge noget godt. I det næste playerpick selvfølgelig, fordi her der ligger Donnarumma. Det ved jeg ikke, der er også en Allison, men altså, han er jo stadig det bedste på, er han ikke det? Han har trods alt bare langt højere rating end de andre. Jo, ved du hvad, vi tager Donnarumma. Og så please, lad der være lidt at spille om, så der er lidt mere spænding her. Come on, anden playerpick. Mbappe! Det værste er, jeg fik nærmest de samme playerpicks. Okay, let me you. Ja, vi tager ham. Donnarumma vil give mest mening for fodret, men lidt en antiklimatisk uge. Lad os bare sige det sådan. Lad os håbe, den spanske liga bliver lidt vildere og sådan. Du vil ikke tabe dem, men det er ikke Garnacho. Det er ikke Kingsley Coman. Den standard, så det er lidt ærgerligt. Men okay, vi har stadig et par pakker og 762.000 coins til at kunne forbedre det her hold. Så lad os se, om vi ikke kan pakke et par touch mere. 100k pakke. Den kan sælges, men der ligger ikke det store. Okay, 89. Ja, ja, vi tager en Casemiro. Lille spoiler, det er nok ikke 89 næste år. Varane, det er nok heller ikke 85 næste år. Vi prøver en 125. Den er heller ikke blå. Ej, så er det maksen Pierre Emil. Ej, Christian. Oh my god, 83 rated. Hvordan kan man konstant bare blive skammet i den her pakke, som er den bedste på papiret? Det er jo legit bare, bum, kviksel, 17.000, lige lommen. Men det bliver bedre nu, for nu har vi 3,85. Så vi har allerede sikret tre spillere, der er bedre end samtlige spillere i den her pakke. De kan sælges. Den er heller ikke touch. Okay, det er ikke det bedste rewards indtil videre. Chesney. Okay, der er det mindste en bagved. Svæver, hvis det er så også bare sådan Parejo eller sådan noget. Det kan jeg ikke lige magt. Eller Trent. Endler. Sandra. Ja, okay. Kan være så heldig, som vi kan få tre målmænd i samme pakke. Det kunne vi ikke. John Stones. Ja, det var ikke fordi vi blev rige på det der. Og den næste pakke, den kan ikke sælge, så den gør os ikke rigere. Men det er trods alt tre spillere, som vi potentielt godt kan bruge på holdet. Lad os se, om vi ikke kan hive noget her i. De kan ikke sælges, så bare lad dem være vanvittigt gode. Zakaria, det var da det. Okay, Kåre, det er sådan, han er i det mindste 90 plus i de fleste stats. Offensiv, defensiv. Ja, ja, det er fedt. Bagved, det er Ante. Knap så godt. Sådan virkelig, virkelig dårligt, faktisk. Men ja, ved du hvad, vi tager en Zakaria. Vi tager en Zakaria. Ellers tager vi Todi. To okay moments kort. De går da i hvert fald på holdet. Det er der jo nok ikke nogen tvivl om. Han er alligevel 100k. Okay, okay. Ved du hvad? Er det så ikke at ændre lidt i reglerne? Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det her mod mig selv. Ah, okay, Zakaria går ikke for lige så meget som Donnarumma. Så vi kan godt køre en rød, og så en Todibo. Så i stedet for Lesmie, så kører vi Jean-Claire Todibo. Som altså spiller vi sætter på højkant. Fordi det er jo vanvittigt godt kort. Der skal også være noget at spille for her. Jeg skal være motiveret for at vinde, og det kort der, det vil jeg da sygt gerne bruge. Men det kan vi også få mulighed for. For vi skal selvfølgelig ind og bygge et hold. Men inden vi bygger det hold, så har jeg lige en enkelt pakke mere for noget af det foder, vi har fået i løbet af den her video. Og det er en Team of the Season 90+. Så ikke en bestemt liga, men det er bare 90+. Så lad os se, om vi rent faktisk kan få en, der er god. Er han umulig link, så er det bare en bankspiller. Ja, så det bliver nok ikke ret nemt. Hvem er det? Superslejer? Har vi ikke ham? Nej, ham købte vi bare. Hvad rating er han nu? Ah, 92. Kortet var i sig selv faktisk fint nok, men jeg tror ikke rigtigt, at han kan linke til nogen desværre. Ungarn og Liverpool, vi har Ghana. Det er også det. Men den her uges tema, det er jo den franske liga. Vi har 800.000, fordi vi har solgt alt. Der har vi en lille bitte smule på transferlisten, så ja, det er ikke ret meget. Man kan sige, at vi har allerede de her fem spillere inde. Nu skal der selvfølgelig bare lige købes et par spillere rundt om. Og til omkring 800.000, der tror jeg godt, jeg kan cook et eller andet, der er ret godt. Og skuffende nok, så har jeg lavet holdet, og jeg har 300.000 tilbage. Den franske liga, det er svært at købe ind til, fordi dem, du rigtig gerne vil have, de koster rigtig, rigtig mange coins. Og det har vi ikke, men jeg fik alligevel købt et okay hold. Men heller ikke meget mere end okay. Jeg fik Auba ind på holdet, og det var lidt der, jeg kiggede ud fra det budget, vi havde. Han var et must. Så vil jeg gerne have haft Kjærki med 5-5, men så gik jeg over budget, hvis jeg havde dem begge to. Og så ville jeg prioritere over Auba over ham, mest fordi Kjærki
minder lidt meget om Coman, som egentlig gerne vil have chancen for at spille lidt mere med. Så ved du hvad, jeg tænkte, vi beholder ham, og så køber vi faktisk hende tilbage, fordi deres lille Bayern link. Resten, det er lidt budget. Thiago Santos på bakken, han er hurtig. Golovin ser faktisk god ud, men 4-4 er lidt øv. Og igen, kun 150k. Nej, ikke engang 150, bare 50k. Og budget, højre kant, 35k. Altså igen, god stats, men 4-4. Fordi du kunne ikke lige hive Dembélé. Han koster 6,5 millioner. Mbappé er ikke stængt på 15. Og Marquinhos, Thuram, alle dem der, de er bare sådan, det er en mild, og det har vi ikke. Så kiggede jeg i den kvindelige franske liga. Der var hende her, Mairi, også 5-5, minder lidt om Kjærki. Ikke stængt på 300.000. Prøvede, kunne ikke få en. Så det her hold, vi går med, det er jo okay. Men det kunne godt være bedre. I første kamp, I kender det, vi skal spille 2, der spiller vi om at beholde Donnarumma. Og i kamp 2, hvis vi taber den første, så er det Jean-Claire Todibo, som vi spiller for. Fordi Les Mieux, det er lidt tørt. Ja, med det, lad os komme i gang med kamp nummer 1. Okay, jeg ser instant den der Madrid Tifo og tænker, det er et hold, der ikke kan tabe. Men jeg har også 200 IQ, jeg har Leverkusen udebanetrøjen på. Så igen, Leverkusen er et hold, der ikke kan tabe. Bring it on. Hvad har du? Okay, han er simpelthen på Evo grinden der. Åh, der er Drogba. Åh nej. Hvad er det for hvad? Altså kun et playstyle, men kan vi lige de stats der? What? Hvem var den? Hvad? Okay. Okay, der er en, der har fundet et lille smuthul i systemet. Noteret. Han har en snyde kode, det har jeg også. Min hedder bare Pierre-Emerick Aubameyang Blood-Claudian. Plus, igen, jeg er ubesejret, og det skal jeg så helst gerne fortsætte. Så må ikke, vi lige kan give ham en tur i maskinen. Jeg kommer bagud nu og gør ikke det. Drogba. Kips. Please, tak, Donna. Tak, du spiller faktisk også lidt for dig selv, kan man sige. Auba. Bum. Den tager vi ikke med. Der er vi, Zakaria. Bum. Sætter sig igennem. Golovin. Ned til Auba. Den er spids. Men Auba. Jeg troede faktisk, der var plads i den korte. Klør sig lige nakken. Fordi han er centerback, så er det klart, han klør sig i nakken. Han aner ikke, hvad han laver derop. Jeg forventer ikke meget for sådan 35k Castillo. Så vi giver den til 500k markerne her. Auba forreste bas. Ingen tvivl. Bum. Ja, Zakaria, han rydder bare op dernede, og så smider han den væk igen. Så takler vi, og smider den væk. Hvor er det flot fodbold, det her. Får den, og bevarer den, faktisk. Kom nu, Castillo. Du kan et eller andet. Jeg kan mærke det. Du er sådan lidt med secret weapon. Finder lige Coman. Finder lige her tilbage. Bum. Verdens værste indlæg nogensinde. Nej, ikke Drogba. Ikke Drogba. Didier, vi har været så meget igennem sammen. Ikke gør det mod mig. Didier. Didier, Drogba, please. Nej. Zakaria, hvorfor er du low-key vanvittig for sådan 30k? Det har du virkelig ikke ret til at være. Så er det nu. Coman. Sikke et touch. Hold da op. Pas på Ødegaard. Ja, og især pas på ham der. Ja. Der er ikke nogen tvivl, når man har drukket bag, hvad der kommer til at ske, kan man ligesom sige. Så skal min ubesejrede steam ryge nu. Jeg er faktisk tvivl. Er overhovedet ubesejret? Det er faktisk overhovedet ikke sikker på, jeg er. Det tror jeg bare, jeg er. Det må han ikke. Ryk langt. Han tipper mig. Med hvem? Rottehale eller sådan noget. 99. Hvem er det der? Hvorfor er han så god? Okay, det ser jo lige pludselig ikke godt ud. Donner, din tid i klubben, den kunne godt være færdig. Todibo, jeg håber ikke, du skal nogen steder, men jeg skal tage mig sammen i kamp 2. Fordi det her, det er jo forfærdeligt. Kom nu, Golovin. Har du ikke godt venstre ben? Du er højre benet. Så fandt jeg ud af det. Der er krise på kanalen. Hvorfor er han så fri? God takning. Jeg frygtede for, at der var rød billet straf, før det hele var afsluttet. Men vi overlever. Lidt endnu. Der er stadig krise. 2-0 pausen, og jeg har ikke haft det, der ligner en chance. Jeg kunne selvfølgelig skifte ud. Det ligger lidt charme ved det her hold. Det er ikke, fordi der er noget charme ved det her hold. Det er lort. Straight up. Tak for det, EA. Dejlig rewards. Kom on her. Golovin. Skal vi have lidt assistance herude? Vi kører den bare tilbage. Så ser vi Coman. Lige over her. Kort hjørne. Bum. Okay. Det er ikke min dag, kan jeg godt mærke. Hvordan er der ikke mål der? Venten. Ja, det er godt, Santos. Afsted. 99 pace. Lige en indendoms aflevering. Skudfinder. Bum. Åh, hvad laver jeg? Men helt ærligt, var der nogen at spille til? Altså nej, det var der vel egentlig ikke. Sådan der, videre. Jeg ser dig, Golovin. Jeg ser dig, Auba. Jeg ser dig. Kom nu! Lav forlænderen. Bum. Flot. Videre. Stadig bagud. Så måske lidt et akavet lavet. Lav en salto, når man er bagud. Men det er bare, fordi jeg er sikker på, at vi faktisk vinder den her kamp. Fordi Coman finder Auba. Og kort hjørne. Så nemt kan det gøres. 2-2. Kom nu, Auba. Hvor er du varm. Anden halvlegs merchants. Det kan jeg godt leve med. Zakaria. Ja, bare hold dig til det defensive. Det er fint nok. Kan vi finde nogen? Eller kan vi bare tage det selv? Coman, hvor det godt lavet. Bum! Golovin! Har jeg lige lavet 3 mål på kvarter? Altså, har han bare givet kontrolleren til lillebror i pausen, eller hvad? Det plejer at være omvendt, vil jeg sige. Måske er det mig, der har givet kontrolleren til lillebror. Åh nej, jeg har ikke en. Så storebror. Jeg har heller ikke en der. Det er faktisk bare mig, der er en maskine. Bare glem det. Det var godt, man det varede. Og så Ian Wright. Bum, jeg ser dig. Auba, det er dig. Auba.
så er vi igen foran, og så er der hat-trick til Aubameyang. Kom nu. Han er bare en chef. Han skal bare lige i gang. Du ved, han er en type med, når han først lige får lidt selvtillid, så er han flyvende. Modsat mig. Jeg er da rædder lige nede defensivt. Han er venstrebenet. Jeg kender min captain. Og Auba, du er jo min gamle captain, så der kender jeg også godt. Videre. Lemieux. Coman. Videre. Hvor er det? Uheldigt. Men faktisk godt spillet. Se, så kommer pausen, så er man shaky. Prøv at overveje, jeg har ikke engang ændret noget i pausen. Ingen taktikker, ingenting. Bare vibes, FC. Du prøver hjørnespark her, forreste. Bum. Auba, det kan du godt. Nu er du selvtillid jo. Ja, hvis den låser dig. Kom med den. Jeg tror faktisk, hvis jeg timer, så er det bare top. Bins. Ja, det gør jeg ikke. Fordi det kan jeg ikke. Vi lige snakke om det her forsvarsspil. Bare lige sådan, altså helt ærligt, kan vi lige snakke om, hvor... Ring! Jeg ikke... Kom nu! Dante, jeg er så god til at forsvare. Det har jeg altid sagt. Så er det bare en lille solo run, vi kører her. Time det! Der er ikke offside. Ja, der timer jeg den perfekt, jo. Vi skal til Louis Nielsen, åbenbart. Jeg ser dig igen, Auba. Afsted. Og bum! Så nemt kan det gøres. Og så burde den jo også være lukket. Kan vi ikke være enige om det? To måls føring kan tage igen. Come on. Vi skal prøve et indlæg. Sådan noget gør vi aldrig. Men det burde vi gøre noget mere. 6-3. Hvad er det for en anden halvleg? Altså, hvad er der lige sket? Jeg ved det ikke. Jeg er bare en maskine. Og det sikrer Todibos fremtid i klubben. Det sikrer Drogic Donnarumma. Han skal vi ind og spille for nu i kamp nummer 2. Taber vi, så er han gone. Men det sker ikke, for jeg kan ikke tabe. Sådan er det bare. Okay, kamp 2. Vi er hjemmebane. Der er gode vibes efter comebacket sidst. Og vi skal møde det der. Nej, jeg må ikke grine, men altså, hallo, to guldkort. Jeg ved godt, den ene er Van Dijk, men KDB. Ej, det er altså, prøv, når jeg først får selvtillid ind i de her gutter her, så kan de en masse. Det er bare synd, jeg ikke kan. Kom så, Sanch. Havde der sidste uge? Ja, du er lort. Kom an. Der er plads hernede. Auba, videre. Golovin. Prøv at overveje 89, Van Dijk stadig kan noget. Altså sådan, lidt nasty. Spiser lige Bobby Moore her, det er dejligt at se. Videre op til Coman med en fremragende assist, og det er slet ikke, fordi jeg ikke kan finde ud af time. Jamen, hvor er det bare dejligt. Alt går med mig, solen skinner, livet er lækkert. Vi var også nok ikke så gode, og City vandt også ligaen igen. Ja, okay, nu, måske er livet faktisk bare lort. Men i det mindste, så er jeg ikke lort til FIFA. Jeg er en maskine. Øj, altså lidt last sekund. Det havde været lidt for meget. Vi scorer stadigvæk med en lidt cheeky hele ting, men så i den last sekund på Bobby Moore. Næste god afslutning. Ud med dig. Nej, okay. Vil du være fair nok? Så skal vi kugle videre med Auba. Det er det, jeg har set frem til. Okay. Jeg ser dig. Rouletten med Moore. Så jordens værste aflevering. Og så kan vi lige gå op og score en tab ind. Bring it on. Kom. Lige kom her. Bum. Okay. Ja. Jeg tror virkelig, er noget. Gør ikke det? Der er ikke en verden, har man scoret mod mig. Altså, det, nej. Jared Bowen, gå væk. Super. Okay, Auba, skal du lige kugle? Skal du det, Cook? Hvorfor er det, jeg ikke kan time? Er jeg bare... Jeg gider ikke stille spørgsmål, for jeg ved, at I svarer ja på det. Ved du hvad? Det er lige meget. Jeg scorer. Vi vinder. 3-0. Over and out. Der er no chance, at han tager to pauser. Og ikke kvitter på nogen af dem. Oh my god. Det mener du ikke. Hvorfor så pause? Det er, fordi, jeg skal beundre målet i langsom replay. Det kan jeg faktisk godt forstå. Vildt godt mål. Så kan du også lige få lov at beundre den her. Det er sådan en rigtig klassisk Auba, hvor du kommer ind. Og så over langt hjørne, sådan... Ja. Ja, måske var der en grund til, at Lewandowski altid var clear. Golovin, simpel lille bowlhole. La Croqueta. Jeg leger lidt for meget, men det betyder også, at kampen den er afgjort. Så makker. Bare daf. Auba. Bro, du er finished. Hold da. Han giver mig bolden. Han vil jo bare gerne have, at jeg skal score. Eller også er han virkelig bare ikke ret god. Jeg kan ikke helt finde noget af det. Auba, så var den der. Grøn, og så brænder jeg. Fedt. Så hvad har vi lært i dag? Ikke time. Undtagen dem her. Nevermind, de behøver ikke. Skal ikke time. Der er lidt meget plads hernede. Auba burde jo godt kunne løbe for Van Dijk. Det kan han også. Ej, så falder jeg for den. Bro, hvordan kan jeg falde for den 15-årige streg, den der? Skal vi få den lukket? Eller skal vi lige tisse på ham en gang til? Bum, videre. Mesteren får den igen. Det synes jeg prøver, at den er ude at score. Auba. Det klamme switch, det tæller. 4-0. Jeg er indforstået med, nu kommer han ikke til at quit. For så har han bare gjort det tidligere med hans andre pauser. Brug bold indenom, Auba keeper noget. Den her gang, der sidder den. Hvordan kan jeg være tillid en gang, jeg får en 4-0? Ja, okay, så simpelt er det. Auba, den her gang. Hvordan kan man være så heldig? Skal jeg prøve? Hvorfor er det? Hvorfor kan jeg ikke? Men jeg fatter ingenting. Så quitter han det. Nu, hvad? Fint. Bedre sent end aldrig, I guess. Tredje pause. Render midt start anden halvleg. Så vil han gerne. Det er lige meget.
Han daffede. Det er fint. Vi vandt. I skal ingen steder. Og jeg er ret sikker på, at Steven fortsætter. Det er så ikke hvis jeg har tabt en kamp, men det tror jeg bare ikke, jeg har. Jeg burde jo faktisk kunne tælle mig frem til det. 1, 2, 3, 4, 5. Jo, for det gør, når han var alene. Jo, men så er vi ubesejret. Sindssygt. Og hvis I synes, den her video, de her videoer, hvad man skal kalde det, koncept, også er sindssyge, smid et like og subscribe, hvis I er nye. Næste uge, der er La Liga, og vi satser på, at rewardsene, det bliver en smule bedre. Så ja, det var allerede fra, at vi ses igen næste gang. Hej.